Livet. Et enestående mirakel. Der findes en del faktorer for, at vi kan leve. Disse følgende er minimumsbetingelsen for livs opståen. Planeten skal have tilgængelige mængder af flydende vand, ilt og kulstof. Planeten og dens bane skal være stabil, for at livet kan få ro til at udvikle sig. Planetens stjerner skal afgive stabil stråling. Det kan ikke udelukkes, at der kan opstå liv under andre betingelser, men det er meget tvivlsomt, da det stadig er uhørt. I 1986 fandt NASA, hvad man tror har været fossiler af tidligere liv på Mars. Det er dog ikke blevet bekræftet, om det er fossiler eller bare sten med nogle tilfældige slidte indgraveringer. Desuden mener man også, at der engang var vand på Mars, da man har observeret nogle linjer, man mener tidligere har været kanaler og søer på Mars. Så det vil sige, at Mars og Jorden godt kunne se rimelig ens ud engang. Jorden er anderledes end andre planeter i solsystemet, på den måde, at der på Jorden er masser af liv. Men det er egentlig ikke kun selve planeten, der er anderledes. Det er også dens placering. Jorden ligger i det, man godt kunne kalde solsystemets smørhul. I den her afstand fra solen er temperaturen lige tilpas til, at Jorden kan have en atmosfære og flydende vand på overfladen. Og det skaber de optimale betingelser for liv. Men det er kun i solsystemet. Man har fundet mange flere planeter med chancen for liv, eller der har de optimale betingelser for liv, og flere tusinde Kepler-kandidater. Mennesker består bogstaveligt talt af såkaldt stjernestof. Stjerners funktion er at omdanne brint til helium, og det er den energi, der får stjernen til at lyse. Når en stjerne dør, kaldes det en supernova. Dette sker, når en stjerne ikke længere kan omdanne brint til helium, og dermed ophører med at producere energi. Presset fra tyngdekraften kan medføre, at trykket på stjernen bliver lige så stort, at den eksploderer. De yderste lag af stjernen bliver slynget ud i universet, og i få sekunder vil der i det materiale blive dannet de tungeste grundstoffer. Det er disse grundstoffer, som vi mennesker, for ikke at nævne hele jorden og alting på den, består af. Man kan derfor sige, at vi mennesker er et slags genbrugsprodukt af stjerner. Her har vi Saturn, planeten kendt for sin majestætiske ring. Og ikke mindst det, så har Saturn gået omkring 52 måneder. Ligesom vores måne, kold og livløs, kredser månen rundt om planeten. Men en måne skiller sig dog ud for de andre. Titan. Man har spekuleret over, om der muligvis var liv på Titan, da man opdagede, at der var metan i månens atmosfære, og her på jorden kommer metan fra levende organismer. Men da det er sådan, at Titan har en så tæt atmosfære, som man ikke er i stand til at se igennem, lykkedes det ikke at finde liv. Men da det også er sådan, at Titan har en overfladetemperatur på minus 179 grader, droppede mange ligesom også ideen for længst. Der findes dog stadig nogle teorier omkring liv på Titan, da der kan findes vand på planeten. Hvad gør vi så, hvis vi finder intelligent liv på en planet? Jeg mener, vi prøver måske at komme i kontakt med dem,
Men hvad hvis de nu ikke er så fredsommelige? Prøv at sammenligne med os selv. Vi mennesker har gennem historien bekriget hinanden, været grådige dyr, der har prøvet at erobre så meget land, som det så er muligt. Og på den anden side, hvad hvis der er liv derude? Og hvad hvis de finder os? Eller hvad hvis de allerede har fundet os? Hvorfor har de så ikke prøvet at interagere med os? Der findes utallige teorier om, at væsener ude i rummet allerede har fundet os, men undgår at interagere med mennesker. Det de enten synes, at jorden ikke er særlig interessant, eller måske bare lader os leve og gennemgå en naturlig og urørt udvikling. For det er jo ikke sådan, at når vi mennesker passerer en regnorm, at vi nærmer os den for at undersøge den, da den er ekstremt interessant. Enten træder vi på regnormen, eller så går vi bare videre og tænker, nå, det var en regnorm. Godt nok har man ikke opdaget liv endnu i de galakser, man har fundet, hvilket er et småt tal på omkring 17, ud af de 100 billioner, man har fundet. Og ikke nok med det, så har vi ikke været i stand til at undersøge noget så langt væk særligt nøje. Så det vil sige, at det måske godt kunne være muligt at finde liv i rummet. Og måske ikke bare liv, men intelligent liv som på jorden. Det må vi så se med tiden.